København. Sagde jeg lige København? Hvad var det, der sagde, lige så gammel som min mor? Min mor døde. Ikke lade sjov med det. Mom. Ja. Fuck, jeg var død. What the fuck? Hun kender Fedt. bevægelsen. Det gør jeg fandme også. Han er kineser. Han arbejder for Temu. Nej, jeg arbejder ikke på Temu. Jeg arbejder på Shein. Nej, The cutest little Stitch. Nej. Og det var ikke ment til at være cute. Han er fucking grim. Og så gør det ikke noget med ens pik, den er 2 cm. Hej. så kunne høre det der. Får du skært. Fuck det der. Ja, Can I taste? Yes, but first you need to taste something else. What? Jeg går fuldstændig amok. Ham der vil gerne have et barn med. Hvad? Nej, han er ikke sådan. Åh, en svir. Hvem fanden er du? Hvad vil du, mand? Hvem fanden er du? Hvem er du? Hvem fanden er du? Spiller du Du er sikkert med dig, mand. Ja, Hvad rank er du? jeg spiller ikke med rank. Sorry. Det havde jeg sagt, hvis jeg var ufattelig dårlig. Ville blev traumatiseret. Vi blev lige flashet der. Nu sker det igen. Nej! Nonina, er det Nonina? Er du Nonina? Er de nonner? Det er det ikke. Du er ikke Nonina. Ikke Nonina noget. er ikke sådan der. Om jeg onanerer. Nej. Holy shit, nogle meloner. Nej, jeg tror, du kunne høre dig. Du er virkelig god til at suge på ting, kan jeg se. Hvor gammel er du? 2. Så kan det godt gå. Prøv lige socialt eksperiment, det går. Ja. Du skal se, om du kan ramme dine albuer med hinanden. Ej, nu må du stoppe det der. Hvor meget for 4 luder? Hej, vi har misset net. Skal jeg vise dig det? Lad mig sutte din pæk, seriøst. Okay. Let's go. Kunne du godt knæppe en 10-årig? Jo, jeg vil gerne arbejde i din børnehave. De er alle løs nede ved... What? Vi samler. Ja, det er faktisk næsten, vi skal. Der er en lille kemi her. Ja. Jeg kan lige Jeg vil lige høre noget. Jo. Skal vi samle? Og vi skal samleje. Ja. Vi skal have en massiv ork. Hvem er med? I hvert fald dig og mig, det er helt sikkert.